Halløj, halløj, Svik her, og velkommen til endnu en omgang Ixion, det her rum, space, survival builder spil, som jeg har været i gang med et godt stykke tid. Jeg har ikke helt styr på, hvad afsnit det er, men vi nærmer os i hvert fald afsnit 20, jeg har hygget mig rigtig meget med spillet. Jeg hygger mig stadigvæk med det, og i sidste gang, der fandt vi en hund. Vi fik en hund, ja, en lille woofer. Jeg tror, den skal hedde Hannibal. I æret været den rigtige Hannibals minde, og vi kom fra den ene side af det her, den her zone, vi er i, med lidt møg og besvær, vil jeg så sige, og så kom vi herover til. Og jeg har været ude og scanne lidt og fundet noget point of interest og fundet nogle ressourcer, og vi er i gang med at samle det sammen. Jeg har sendt science ships rundt til, skal de se en gang, hvor har vi dig? Dig har vi der. Det er fint, du bliver bare der. Tilbage med dig, og tilbage med dig, og tilbage med dig. Sådan der. Så jeg styrer på det. Jeg har samlet de science points, der nu var. Lad os bare lige gå ind og se, hvad skal vi udforske nu. For vi begynder at have udforsket en hel del, må man bare sige. Men jeg tænker, vi skal have science ship op. Op her, skal vi se en gang. Sådan der. Så det her afsnit bliver ikke så langt, det lover jeg. Vi når det, vi når. Jeg skal nok prøve at holde øje med tiden og sørge for, at vi stopper, så det ikke bliver helt lige så langt, som det, du så sidste gang. Fordi det var for langt. Vi har samlet en hel masse af de her cryopods, og vi har alt for mange her. Hvorfor har vi alle dem her? Vi skal slet ikke have nogen der. Hvad går der lige galt der? Skal vi se en gang. Sektor 6. Minimum. Det er derfor. Sådan der. Derfor. Så begynder jeg lige at flytte den over i den her. Det er fordi, jeg ikke har fået sat maksimum op. Nogle gange så er der sådan nogle små ting, som gør, at der er noget, der ikke virker. Jeg for eksempel, så skulle jeg have fjernet sådan en lille storage her, og så ikke lige lagt mærke til, at den mangler en lille stum vej. Og så den vil ikke fjerne sig. Jeg tænkte, hvad sker der? Hvorfor gør den ikke det? Ej. Nogle gange, det er lige de der små ting der. Vi har fået styr på, vi har fået alloys op. Jeg har sat alle waste til at lave alloys, så vi har fået en del alloys igen. Det er godt, så har vi nok til at reparere og skrue lidt ned for, hvor mange der reparerer. Alt er godt. Maden er i gang igen med at booste op af. Så vi skal egentlig bare, vi skal i gang med historien, det er det, jeg lovede jer. Vi skal ikke bruge en masse tid på at samle ressourcer op, men det gør jeg lige nu. For jeg vil egentlig gerne lidt videre, så vi kan få uværet længere væk, og så vi kan komme til at samle nogle flere ressourcer off-cam. Så derfor optager jeg lige sådan, mens vi er i gang. Lad os bare se her. Det her er deres udviklingsområde, researchområde. Og nu skal jeg lige se her en gang. Lad os bare lige prøve deep pressures. Okay, det er super. Der er vi kommet hen. Vores sensor har fundet ud af, det er den her del af Etemenaki, som lavede deres research. Der er jo ansynlig årene 8 skilt op over. Jeg ved ikke lige, hvad det betyder. Okay, vi skal ansynlig være, og der er vi heldigvis også, vi skal bruge power, altså strøm fra vores, fra Tycoon, til at få adgang til de her ting her. Og så kan vi søge i deres beboelsesområde og deres laboratorier. Lad os bare gå i gang. Og der ser vi, der finder vi cryopods også, og nu tror jeg faktisk lige, at jeg skal have styr på de her cryopods her. Lad os lige prøve at gå ind og se, er det fordi, vi simpelthen har lukket ned, det tror jeg, det er. Næh. Vi har slet ikke bygget det her. Okay, det kunne være, at vi skulle bygge det her. Fedt nok. Det var en meget god idé, kunne det ikke? At bygge det. Og jeg tror også, vi skal have åbnet op. Vi skal også, jeg skal også have produceret, lavet noget mere strøm. Vi producerer kun 602, det er alt for lidt. Alt for lidt strøm, vi laver. Men vi skal simpelthen bygge det her. Det er derfor, de ikke flyver ind her. Og så skal vi have nogle cargo ships, som henter de her pods, i stedet for, at det er dem, der hører til herover. Det er lidt noget skidt, nemlig. Så den skal vi bygge, men så kræver det nok, at vi får en lille smule alloys hertil. Sådan der. Det tror jeg er nok. Og sektor 1. Ej, det var ikke meningen. Det behøver I så ikke. I behøver ikke at ryge helt ned, men I behøver ikke at have helt så meget som før. Og hvad med sektor 2? Du har minimum.
Super. Så skal der nok komme noget her, så vi kan få bygget det der færdigt. Det tager lidt tid, inden de bliver transporteret herop til, men det skal nok komme stille og roligt. Og jeg tror, vi sætter farten ned. Skal vi lige, vi skal lige sætte noget ny research over, og vi fortsætter med det her science ship her. Over i docking bay har vi øjensynlig noget, som vi lige skal have undersøgt, som vi skal researche, inden vi faktisk kan researche noget på science shipet, som er rimelig vigtigt. Men lad os se, hvad her, hvad ser vi her. Det meste af det, der tilbage af beboelsesområdet, er bare metal, uformet metal. Børn ser ud til at have været låst inde i huslignende strukturer, mens de voksne brugte improviserede våben i en kamp mod en ukendt aggressor, angriber. Ligesom teamet har fundet, er enten blevet smadret af vragdele, eller blevet skåret op med en laser. Teamet fandt nogle intakte cryopods, og også lokaliseret ledernes område. Da de var højere i rank, så var deres bo så meget større og fyldt med ukendt teknologi. Deres sikkerhedsnøgle her er blevet fundet og recovered. Godt, super. Nu kan vi undersøge laboratorierne. Det gør vi også. Og vi har en probe mere. Lad os bare prøve at se, om er der noget andet her. Jeg skal virkelig være forsigtig. Jeg går efter det der hydrogen her. Jeg skal til at samle en masse sammen med det. Vi har ikke så meget af det. Det skal ellers være lysegrønt. Var der lige? Ej, hvor er det svært. Og man kan ikke zoome ind der. Så vi er i gang med den næste del, og du er stille og roligt ved at få de ressourcer, du skal bruge. Super duper. Hvordan ser det egentlig ud herinde med beboelse? Jeg tror lige, jeg skal have styr på her. Sektor 6. Det var ikke. Det er den her. Vi har hus til 1035. Og vi har 1009, så vi skal nok til at bygge nogle flere huse også. Så det skal vi også have gjort. Okay. Inden vi begynder at åbne nogle cryopods, fordi det skal vi til at åbne også. Vi kan jo eventuelt lige gøre sådan der. Vi vil gerne have de på linje. Det var forkert, det der svik. Sådan der. Jeg tror sådan der. Og så kan vi have en. Vejen kommer ikke til at løbe hele vejen ned gennem her. Fordi der har vi et lille problem heroppe i forhold til pladsen. Super duper. Jeg vil bygge den her først. Inden hvad hedder det. Den her sætter vi til high priority. Og så kan vi. Så kan vi sådan set godt. Bygge en vej her. Sådan der. Så bliver der bygget en vej, og så bliver det huset bygget, og så kan vi begynde at åbne cryopods oppe. Eller begynde at åbne op. Ja, det kan vi sådan set godt gå i gang med nu. Sådan der. Så får vi flere besætningsmedlemmer. Lige nu nærmer vi os 1000 mere, så jeg tror alt i alt, så kommer vi op omkring et sted med 5-6.000 indbyggere, når vi ligesom er færdige, når vi nærmer os endgame. Lad os se, hvordan ser det ud herude. Vi er tæt på. Lad os bare sætte farten op. Det kan vi godt. Så lad os se, hvordan det ser ud der. Jeg gider ikke engang reagere på de der accidents mere. Nå.
Det kunne godt være, at vi lige skulle kigge lidt på det. Det er sektor 5. Overwork lige frem. Det er selvfølgelig, fordi vi er... Vi lukker lige dig ned, så. Det kan godt være, at vi lige venter lidt med det. Vi venter lige lidt med jer. Og så skal jeg lige se, har vi noget her, vi kan sende nogen afsted? Ja, vi kan sende... godt sende lidt tilbage her, for den her sektor til den anden. Workers på sektor 6 til sektor 5. Sådan der. Og imens så blev vores science ship færdig. Åh, slap af, de fandt mange af de der. Vi skal virkelig til at unlock, åbne de her cryopods. Laboratorierne var smadret af på grund af trykfaldet inde i Etemenaki. Det meste udstyr er enten blevet ødelagt eller mangler. Vores team fandt igen klare spor af laser, at der er skåret med laser. Vægge og gulv er blevet revet op. Det her område var et sikkert område, som ikke bare studerede rumrelateret, men også teknologier, som var betragtet som forbudt af FN. Research reporter nævner Dolos, BMS og de her Ashantaki opdagelser, som er blevet studeret. Okay. Så skal jeg lige se her engang. Vi kan godt åbne den her øjensynlig. Det håber vi kan. Ellers er det rimelig rib. Så det gør vi. Og så går vi lige tilbage her, og så skal vi altså vi skal i gang med at åbne op her. Vi skal bruge mange for at have sådan en cryopods center åben. Hvordan ser det ud herinde nu? 5. Vi mangler en worker, så det er faktisk lige det er slet ikke nok. Lad os lige se en gang, om vi kan sende nogen. Okay, det kan godt være, at vi skulle åbne dig op. Og det kan godt være, at vi skulle åbne op for jer også. Det er mere, inden jeg begynder at... Jeg starter det hele op. Ja, det gør jeg så ikke, kan jeg se, for nu begynder vi at løbe tør for strøm. Okay, fedt nok spil. Så vi åbner ikke mere op lige nu. Det er det, vi siger. Og så har vi nogle folk her. Vi kan godt smide 30 afsted. No problems. Men det behøver vi ikke. Vi kan bare sende fra sektor 2 til sektor 5. Sådan der. Når det er flyttet, så kan vi starte begge de her cryopod åbner. Og så er vi good to go. Lige nu bliver der ikke hentet nogen cryopods. Der kan jeg lukke ned. Sådan der. Og der kan jeg tømme for is. Og så kan jeg bygge en større en. Og du er åbnet op her, så lad os bare... Har vi nogle cargo ship, der ikke er signet til noget som helst? Det kan man se ved, at der står de her tal heroppe. Lad os se, om vi har nogen. Du bliver ikke brugt til noget, og så bygger vi en mere. Sådan der. Hvilket måske bliver et problem. Det kan jeg godt se. Det gør vi så ikke alligevel. Det var ikke det, jeg ville. Hej, spil. Det var det, jeg ville. Sådan der. Det er det der. Det er lidt irriterende, at den laver det der nummer. Det er ikke, fordi nu bliver jeg lige helt forvirret. Du skal samle cryopods. Du kan godt gå i gang. Og så kan vi nok starte research på noget andet. Yes, nu skal vi have den her. Det er masser af science point. Det vi researcher i nu, det er, at når vi så har vores science skibe ude, så vil de, A science ship team has completed a task.
om lidt, så kommer der, så kommer der, hvad hedder det, folk her til, og så har vi ikke ekstra, ekstra workouts. Det går nok lige kort øjeblik. For nu skal vi i gang med, i takt med de her, de åbner flere cryopods op, så kommer der flere og flere workers her. Og vi er så småt i gang med at have bygget huse og sådan nogle ting til dem. Så det er fint. Alt kører egentlig, egentlig kø, super fint. Og vores science ship er færdig. Okay, lad os se, hvad siger du. Nå, de er ved at, vi har drønet rundt og let noget mere, så har vi blandt andet fundet et stort rum, der var fyldt med optaget Dolos cryopods. Der var også, vi fandt også en masse datadisk med, med science informationer, og de er utrolig værdifulde. Så har vi lært noget nyt, noget til TechLab, Orne PR Upgrade Unlock for TechLab, og så er der noget alloys og sådan en... en, hvad hedder det, electronics her. Nice. Og så, nu forlader vi den her. Oh, så kunne I se, så kørte stormen videre, ikke? Nu skal vi have samlet de der science points ind, og så og så kan vi hoppe videre til det næste område. Jeg skal lige se en gang, hvordan ser det ud. Har vi nogle skibe, som... Vi har skibe, som samler... Vi har skibe, som samler det hele ind, så jeg behøver ikke gøre så meget lige der, så det, det er super fint. Har vi nogen? Jeg sætter lige minigun til at lede efter, til at bore efter is. Sådan der. Kan vi launch en probe der? Der var der i hvert fald noget is. Jeg tror, vi skal have nogle flere mining ships også, men det er ikke. Sådan der. Nu er der styr på det herinde. Nu har vi... Håber jeg... Kom og styr. Vi har lidt ekstra hours her. Vi mangler 4 workers. Det undrer jeg mig faktisk en lille smule over. Men... så vi ikke flyttet folk nok. Men det er ligegyldigt. De bliver åbne stille og roligt, de her cryopods. Så skal det nok blive... så skal det nok blive godt. Vi har vores lille skib her. Sensitive. Du blæser videre til næste. Vi tager en af gangen, fordi imens så kan jeg samle nogle ressourcer. Jeg skal have samlet ressourcer. Vi skal have mange, mange flere ressourcer. Men jeg tror, jeg skal have lavet et af de områder, jeg mangler at åbne op. Der tror jeg virkelig, jeg skal have nogle storage, så vi virkelig kan have en masse ressourcer gemt. Der er pænt langt for dem der at flyve herover. Godt. Vi er kommet frem til det medicinområde. Vi er nået frem til medicinafdelingen, sygehusafdelingen af det her Etemananke-rumskib. Vi estimerer, at 2/3 af den her del af skibet mangler. Rester af kølerør. Har lavet en damp, en tåge, som hænger rundt omkring vragdelene, og som skjuler de svævende lig. Vi har opdaget 2 områder, som er interessante at undersøge. Research facility og medical care. Og så lad mig lige se en gang. Vi tager nummer 2, og så skal vi stoppe, står der. Så det er en undersøgelse. Der er kun et sted her, vi skal undersøge. Okay, og vi har en probe klar igen. Jeg tror ikke... Jeg skulle til at sige, jeg tror ikke, der er så mange flere interessante steder. Altså de her... Jo, det var der. Heroppe er der en synlig point of interest. Så der sender vi proben op. Hvordan ser det ud? Er vi i gang med research noget? Nej, det er det ikke. Så skal vi nok i gang med det. Tror vi vil... Nej, vi er i gang med vores science ship. Det var det, vi var i gang med. Så får vi 10% flere research point ved at undersøge den her. Og vi har også fået den her. Okay, super. Den kan vi tage bagefter.
Okay, Power supply overloaded. Ja, det er fint. Jeg tror, vi har brug for at lave noget mere strøm, venner. Hvad kræver den her? 5 og 225. Okay. Det går vi simpelthen i gang med. Fordi det duer ikke, det der med, at vi ikke har strøm nok. Skal vi bare lige se her engang. Sektor 1. Ja, minimum 1. Sektor 2. Ingen minimum. Og sådan der. Sektor 2. A probe has completed its scan. Sådan der. Og skal vi i hvert fald tænde for det der, ellers bliver det ikke flyttet. Sådan der. Nå, så begynder vi at flytte ressourcer her ind til, og så bliver det begyndt at de stable, og så kan de bygge det her. Lad os se, vi har fundet et nyt sted, en ny planet. Super. Og vi er færdige her på Medical. Der har vi fundet 124 cryopods, 31 science. Og de 31, det er fordi, vi nu har begyndt at research, så vi får ekstra science ud af det. Vi har området ser ud til at være lavet af noget mere modstandsdygtige materialer og i forhold til andre steder skibet. Det meste af dets ydre struktur er tilbage. Men en hel del af de interne hardware ser ud til at blive skåret med laser og revet ud. Vores team var i stand til at få noget information fra de få datakonsoller, der var tilbage. En lukket stasisbox var opdaget, som kan kun blive beskrevet som et testsubjekt. Okay, det vi har fundet, det er sådan en... vi har fundet en cryopod eller et eller andet, hvor der ligger noget, der kaldes ZY-673. Og jeg har ikke selv undersøgt det, men jeg tror, hvis du søger på det her på YouTube, så er det vist en eller anden fuldstændig gyser-agtig noget. Den skal vi i hvert fald ikke lege med. Så vi gør simpelthen det, at vi forlader området her. Så forsvinder yderligere stormen væk, kan I se, og vi er færdige her. Nu skal vi bare have samlet de her science points her. Fordi det går rigtig grueligt galt, hvis man prøver at undersøge mere på den der. Så vi har lavet det, vi skulle her. Der var ikke så meget mere, vi kunne der. Og jeg tror, fordi jeg har lovet jer, at de her videoer ikke altid skal vare næsten en time, at vi siger, at det var det for i dag. Vi fik alligevel nået en del. Vi fik kigget på de første to steder og blev færdige med dem. Stormen er næsten væk nu. Og jeg tænker, at vi i hvert fald har god mulighed for at få samlet en masse ressourcer. Vi har researchet noget mere, og vi er gået i gang med at tøge nogle af alle de her cryopods op, fordi vi har godt nok mange. Og vi har udvidet lidt her. Vi har fået bygget en hangar her, så vi kan samle de her cryopods sammen, og det kommer til at tage rigtig lang tid, samtidig med, at vi også skal åbne. Og jeg skal have åbnet op for de næste områder her. Så det er egentlig det, venner. Husk at smadre like-knappen, hvis du har hygget dig i den her noget kortere episode. Og skriv gerne en kommentar, forslag, tips og tricks. Spiller du det selv eller hvad, så må du gerne skrive, og du må også bare gerne skrive hej. Og ellers så må du bare have en fantastisk dag, og så ses vi. Hej hej!